Det er min. Jeg drikker hunden af. Skål. Og velkommen til. Vi venter lige til der går 5 sekunder. Goddag og Velkommen til den første advent, som er den 4. december. 4. 4. december, ikke 4. Ja. Og jeg har den fedeste gave til dig, Emil. Jeg har også en gave til dig, julebrød. Ja. Mange tak. Men kan du gætte, hvad du skal, Emil? Nej. Du skal i Tivoli. Uden mig, desværre. Men Alene? nej, jeg tror du har nogle familiemedlemmer med. Prøver. Ej, faktisk, så er det fordi, at der er noget over på vores klub, som koster 100 kroner. Ja. Og så det er også Tobi, som valgte at give. Ja. Så. Men jeg skal selvfølgelig selv betale for mad, men han betaler for indgang. Så Ja. Så hvad? Vi ses. jeg tror sgu, jeg smutter i 20. Ja, vi ses. Hej, Emil. Men jeg skal lige have noget vand. Så smutter jeg sgu. Vi ses, Emil. Hej. Så nu har jeg lige fået fri fra skole, og der skete noget sygt over i skolen, men det fortæller jeg om lidt. Nu vi kommer til Tivoli. Nu har vi lige prøvet en forlystelse, men det var kedeligt, så jeg og Julen han lige på toilet, men nu skal vi stoppe og prøve noget sjovt, så yes. Sådan der, nu er vi lige ude i båden og har lige lavet en masse 360 grader. Det er fedt, men ja, vi skal lige prøve båden lidt. Louis, lad nu være med at tænke på det græskar. Så er der ikke nogen, der stjæler det. Ja, nu skal vi op i den gamle rutsjebane igen. Hvorfor må man ikke have den med? Hallo! Jeg skal... Ja, Så han laver en vlog, det er rigtigt. Han afslager det er Brian. Sammen. Lige nu, der har jeg lige redigeret lidt af det der. Eller jeg har redigeret det lidt. Så mangler vi en masse clips, hvor vi siger farvel og alt det der. Så det er ikke så fedt, men... Så ja, det må jeg sgu meget undskyld. Det var derfor, den blev rigtig kort. Der var over 2 minutter, der var blevet slettet, eller sådan 3 minutter. Det var mega nederen. Men ja, jeg vil bare gerne sige tak, fordi jeg sendte med. Husk at like og subscribe, og så selvfølgelig følg med hele juleaften. Altså helt op til juleaften. Og nytårsaften, der kommer både mig og Tobi til at lave en vlog hver, og juleaften. Så det håber jeg glæder jer til. Kom så. Du når Emil kommer. Nå, hej Emil. Er jeg god tur i Tivoli? Det var det i hvert fald. Ej, jeg starter for mig. Det er sjovt.